Hvad? Det var så 363 der afgik mod med din Del Campo 22-0 fra Salamanca. Den er på vej ud over de spanske sletter. Det er ikke den, der skal forspænde med den dernede, der holder det nede, vel? Muligvis. Må jeg ikke lige gå ned? Skal vi lige gå ned og filme den her amerikaner i dag? Er du ved at lyse på lejerne? Kan du se det? Vi står stadigvæk ved Salamanca Maskindepot, og vi kan høre, der er gang i en spansk C333 M6 parentes. Men det var ikke det, vi skulle lave nu. Vi har netop observeret, det gjorde vi faktisk også i går, at der er fuld gang i nogle gumle lumper over for husmuren. Så vil du filme de gumle lumper, Henrik? Ja. Hvem helvede er det? Nå, gamle lamper. Nå. Ja, det forstår jeg. Vi kan jo høre en meget kraftig syden, som muligvis stammer fra Ost. Nå, I to brødre, hvad var det? Det var usædvanligt herligt om til. Nummeret kan vi så ikke give, men Men det er det daglige materiale, som man kører hver dag. Kører, vil du ikke rykke lidt tættere på skærmen? Det er dejligt aftentog. Nej, lidt bagud. Og lidt tættere til mig. Sådan der, så er I med. Det er det daglige materiale, som med tom MC. Den kører hver aften. Det var det. Lørdagen kører der to. Hvad er klokken? Den er 22.24. Ja. Mm. Og vi kan prøve at finde månen. Ja, den er det vej. Ja. Her ser vi månen over Salamanca. Vi sidder på Nyborg station. Og det er den 23. juli 1970. MZ 1415 er nu bakket ind til en godsdamme. Nej, de hører det sørme forkert. Det er nemlig Salamanca Banegård i Spanien. Og det er den natten mellem den 9. og 10. juli 1989. Men det kunne lige så godt have været sommeren 1970. Så. I Nyborg.